Når et redningsskib rykker ud, eller når et fiskefartøj er på farten, så er det vigtigt, at det elektroniske udstyr ombord på skibet er af højeste kvalitet. Denne kvalitet kan virksomheden Simec levere. Simec er en skibselektronisk virksomhed med speciale i installation og reparation af avanceret teknik til forskellige typer fartøjer. Simec har 2 afdelinger på havnen i henholdsvis Skagen og Hirtshals. Herfra serviceres kunden på så kort tid som muligt, så fartøjet kun ligger ganske kort i havn. Simec har en stab dygtige medarbejdere, der med den rette uddannelse og know-how kan levere udstyr til både store og små fartøjer. Alle opgaver bliver taget lige seriøst, og Simec garanterer, at arbejdet bliver veludført og at produktet er af høj kvalitet. Simec er en virksomhed, der tænker innovativt, og det er produktet SeaController et bevis på. Et produkt, som Simec selv har udviklet. SeaController gør det muligt at opnå en optimal styring af fartøjets motorer fra broen. Det er Simecs brede erfaring med skibsfart, der har resulteret i udviklingen af SeaController. Systemet er smidigt, energibesparende og nemt at betjene og arbejde med. Lad Simec levere udstyret til en sikker navigation.